Velkommen til den her nye GTA online video. Som I kan se, har vi snart 5 stjerner efter os. Ja. What? Han kan sgu da køre op der. Nu hacker jeg os lige derhen. Ja, nu har jeg lige hacket os deroppe. Eller næsten. Sådan. Nu har jeg hacket os deroppe. Gå for ret og ramme, altså. Sød din croissant. Ud. Og se herinde. Der er en lille UFO. UFO. Derinde. Derinde. Eller der er et eller andet. Så se herovre. Her er en lille bil. Okay, derinde. Så kan I se. Eller min hackerven. Nu skal jeg lige listen frem. Jeg vil køre ned. Han løfter. Og falder nu helt ned i bunden. Så På bilen? Ja. Helt ned hurtigt. Så får hun sådan en bak, der er rigtig meget langt lidt snu. Så skal jeg bare køre. Jeg skal bare have til det. Ja. Og dreje den anden vej. Ja. Og der flyver den nu. Det der kaldes stik for flyet. Den lille streg helt dernede. Lige dernede. Wow. Oh, fuck off, man. Oh my god. Wow. Jeg ligner en hacker. Oh my god. Jeg ligner en, der hacker mig op i luften. Det kan jeg ikke. Ja. Men jeg kan kun finde ud af, jeg hacker sådan. Teleport. Godsko. Walking, wow. Wow. Walking, wow. Walking, wow. Walking, wow. Walking, wow. Det går sgu ikke så godt. Walking, wow. Så jeg skal snart have waypointet. Walking, wow. It's Marlon Jane, bro. Den skal heller ikke på YouTube. Hvad? Kan du ikke snart lære at sige stille? Ja. Fint, den kommer på YouTube. Så, det var en hurtig vej. Så kan jeg sgu bare vende. Jeg kører langt. Jupsi. Nu kan jeg kræfte med langt ud. Har du set, om din bil kan køre i vand? Du mener min? Er det ikke rigtigt, din bil kan køre ned i vandet? Ja. Den kan sgu stadig køre. Og gå helt ned langt i bunden. Sig mig.
politiet. Fuck det, nu træner jeg springe mine venner. Skal jeg træne ham? Ham? Mm. Hvem er det? Prøv at gå ned. Ned. Jeg siger ned. Jeg ved, jeg godt. Men jeg skal lige se. Okay, John, ham der er level 8000. Joiner. Men nå.